Så er vi kommet op på aftenterrassen, og som man kan fornemme her langs kanterne, så er der en masse bunker af sand. Og det er simpelthen myrerne, der har skubbet sand ud mellem træværket her. Og grunden til, at de gør det, det er, fordi de er i gang med at bygge gange under vores fliser. Og det kender de fleste fra deres terrasser af. Myrerne, de elsker at bygge gangsystemer under vores fliser. Og det er også det, der får dem til nogle gange at vippe. Og grunden til, at de gør det, det er fordi, der er nogle temperaturforskelle her fra græsset og hen til fliserne, nede under fliserne, som er ideelle, når de skal have sat gang i udklækningen af æggene. Og det, der så sker, når vi fjerner nogle sten, det er, at inden for meget få sekunder, så fjerner de deres æg, fordi det er ligesom grundlaget for deres eksistens. Det, man kan gøre, det er, at man kan få fat i en skadedyrsbekæmper, og eventuelt få lavet en flisebehandling. Og det skal man sørge for at gøre på et tidspunkt, hvor der er nogle dage, hvor der efterfølgende er solskin. Så kan produktet få lov til at ligge deroppe, og når det først er tørret ind, så vil myrerne automatisk gå op igen på fliserne, og så vil de vandre rundt i produktet og slæbe noget af det her produkt med ned i boet. Og på den måde så får vi en langt større effekt, end for eksempel at bruge kanel eller kogende vand, eller hvad man nu ellers skulle finde på. Men har man brug for noget hjælp, så tag fat i eventuelt en skadedyrsbekæmper, som også fra Myrekspressen. Man går via vores hjemmeside, hvor man også kan se vores priser, og så udfylder man simpelthen bare kontaktformularen. God pinse!